skal nu i gang med at finde deltagere til årets X-Factor 2014, hvor du kan vinde en pladekontrakt. Tied you to the kitchen chair and you broke your throne. You cut your hair and from your lips. Baby, please stay near. Don't know how I'd live without you. Det rører mig virkelig dybt ind i hjertet. Det var jo okay. Hej, hvad kunne du godt tænke dig at synge? Jeg vil så gerne synge Jeg vil lade lyset brænde for jer. Jeg vil lade lyset brænde og lade min dør stå på klem. Fabulous. Gå ind på dr.dk/X-Factor, hvor du kan tilmelde dig nu. Det var fandme skød.